Så rører han ved min tissekone, og så siger han et eller andet, bare blive liggende eller sådan noget. Og så rører han ved sig selv samtidig. Så bedte han os om at tage tøjet af og tage billeder af os og lege med vores tissemand, når vi skulle lege med hans. Jeg hedder Sebastian, og jeg er 17 år, og så er jeg en af de børn, der har været med i Bedresagen. Jeg hedder Mathilde, og jeg er 18 år gammel, og jeg er også et af bedrebørnene. Jeg havde det godt med Martin. Han var min ven. Jeg så op til ham, og jeg følte ligesom, at han var en af os. Jeg tænkte ikke så meget over, at han var pædagog ligesom alle de andre. Han fortalte historier så levende, altså sådan, man så nærmest figurerne gå hen forbi en, og alt sådan, at man blev hevet ind i hans lille univers. Martin, han begyndte at være interesseret i mig, da han begyndte at spørge ind til, om vi ikke skulle gå ud på toilettet, eller lige gå ind i det rum, eller et eller andet, sådan gå afsides sammen. Og så siger jeg nej, og så tror jeg, der går nogle få dage eller sådan noget, så er vi ude på legepladsen. Og så spørger han mig igen, og så tror jeg, det sådan, jeg føler, at det er lige tid til, det skal bare lige overstås, og jeg ved jo ikke, hvad det er, han vil. Så går vi over i legetårnet, som der er på legepladsen. Der er sådan en bund, man kan gå ind i. Og så siger han, at jeg skal ligge mig ned på ryggen. Og det gør jeg så, og så siger han, at jeg skal tage bukserne af. Og så, jeg følger jo bare med, fordi det er jo den voksne, der taler her. Og så rører han ved min tissekone, og så siger han et eller andet, bare blive liggende eller sådan noget. Og så rører han ved sig selv samtidig. Og så kommer der en pædagog fra venstre side af med nogle andre børn. Og så siger han, skynd dig at få bukser på. Og så hiver han sådan halvt op i mine bukser. Og så løber han til højre, mens han tager sine bukser på. Og så kommer pædagogen så over fra venstre med børnene. Og efter det, så er det bare sort. Og så kan jeg ikke huske mere overhovedet. Den episode, eller det overgreb, han gjorde mod mig og nogle andre, det var jo, at vi var i et legetårn, og så bedte han os om at tage tøjet af og tage billeder af os og lege med vores tissemand, når vi skulle lege med hans. Martin, han kunne høre os overalt. Det sagde han til os, at vi måtte ikke sige noget til nogen, fordi han kunne høre os, og han troede mine forældre med at skære dem over med en motorsav, hvis jeg fortalte noget. Så siger jeg til min mor, at jeg har leget tissekoneleje med Martin. Og så siger hun, men er det barn, der hedder Martin? Og så siger jeg, nej, det er voksen Martin. Og så kan jeg jo huske, at min mor bare fryser fuldstændig. Og så ringer hun til min far, og jeg kan bare huske, at hun græder og græder, og hun er fuldstændig hysterisk. Og jeg kan huske, at hun kigger meget på mig. Jeg husker det som om, at hun bare råber ind i telefonen, og jeg kan høre min far i den anden ende råbe tilbage. I starten der sagde jeg nej, fordi at jeg så Martin som min ven. Men så var der en dag, hvor mig og min far var i bad sammen. Og så siger jeg så til min far, at Martins tissemand var lige så stor som hans. Og så vidste min far jo godt, at der var et eller andet galt. Så jeg vidste ikke helt, hvad jeg skulle gøre. Jeg blev ked af det, fordi at jeg havde fået at vide, at det ikke var noget, jeg måtte sige. Jeg begynder i 3. klasse at se ham for mig. Og jeg kan ikke selv gå hjem fra SFO, selvom det er 100 meter fra mit hus, fordi han er der bare, og han vil mig ondt, og han følger efter mig. Og når jeg skal sove, så står han ved min dør, og han kigger på mig, og sådan det, jeg drømmer om ham hele tiden. Altså sådan, det er alt, hvad jeg gør, der er han der. Efterfølgende, så kommer det i perioder, at det bliver svært for mig. Altså, han bliver sådan en knude i maven, som jeg aldrig nogensinde kan finde løsning på, hvordan jeg skal løsne. Min rolle i min klasse, det var klassens klovn. Hvis folk de gjorde mig sur eller gjorde mig ked af det, så tog jeg fat i dem. Alle folk vidste i hvert fald godt, hvem jeg var og hvad jeg lavede. Og jeg var nok byens bølle. Jeg var egentlig en rolle, som jeg egentlig ikke selv havde bedt om. Men den kom jeg i alligevel, og jeg følte ikke, jeg kunne komme ud af den rolle.
Jeg kunne ikke rigtig sige fra over for Martin, fordi jeg var så lille. Han fik en til at gøre alt, hvad han ville have, man skulle gøre. Også selvom det var forkert. Så på den måde så har han egentlig ødelagt min dømmekraft for at vide, hvad der var rigtigt og forkert. Jeg følte, at det var min skyld, at tingene skete, fordi jeg kunne lide ham. Og det var min skyld, fordi at jeg hørte efter, hvad han sagde. Og sådan. Det har virkelig taget lang tid. Og ødelagt så meget andet. Min opfattelse var, at der var rigtig meget tabu i bider. Jeg følte ikke, at jeg kunne få lov til at sige tingene. Og jeg følte, at det var pinligt på en eller anden måde. Altså, at der var en skam over det. Jeg ville ikke snakke om de ting. Det var svært for mig. Jeg følte, at jeg var forkert, hvis jeg snakkede om de ting. Så det holdt jeg for mig selv. Det, at der var et tabu, betød for mig, at man blev ensom. Man havde ikke så mange venner. Man blev ligesom den der underlige dreng i klassen. Min seksualitet har jeg altid sat tvivl ved, fordi jeg ikke har vidst, hvor jeg skulle hen med det. Fordi jeg har været rigtig bange for alle mænd og drenge, fordi at jeg har set noget af Martin i dem. Og derfor har jeg med det samme tænkt, okay, hvis jeg ikke er til drenge, så er jeg til piger. Men jeg fandt så ud af, at det handlede om noget andet, fordi at jeg havde et større behov for tryghed i andre, og jeg havde et større behov for tillid. Det, der skulle til, det var at komme væk fra hverdagen herhjemme i bedre. Komme væk fra de mennesker, jeg kender, og komme væk fra alle de rygter og alle de historier, der var omkring mig. Dag, min dreng. Goddag, Claus. Hvordan går det? Stille og roligt. Det var godt. Hvad med dig? Stille og roligt. Du ser godt ud som altid. I lige måde. Da du kom her på skolen, der mødte vi også en dreng med et kæmpe stort skjold. Kæmpe facade. Herude til. Prøver jeg at komme bag det, så fucker jeg jer op. På en pæn måde, eller hvad hedder det? Ja. Da jeg så startede på efterskole, der sagde jeg mig for, at nu skal det fandme være nu. Så der lukkede jeg alt ud, alt dårligt, og startede på en frisk. Fordi jeg tænkte, at de mennesker, der går på min efterskole, de kender mig ikke. Så derfor så valgte jeg at gå 100% ind i at finde en bedre side frem af mig selv, så jeg ligesom selv var tilfreds med mig selv. Jeg har ønsket på en eller anden måde at gøre det monster, som jeg har følt, har forfulgt mig mindre. Jeg har venner og veninder, som jeg aldrig har snakket med om. Jeg tror, det er et kæmpe tabu. Og det tror jeg ikke kun, der er i bedre, men det tror jeg bestemt, der er i bedre. Fordi at hele byen har været inficeret med det. Men jeg har behov for at tale om det. Og jeg har behov for at dele det. Jeg vil ikke gemme mig mere. Jeg vil gerne frem med det, som jeg har været igennem. For jeg tror, at når jeg kommer frem med det, så bliver det også nemmere for mig i fremtiden at kunne slappe af og være mig selv, uden at skulle gå og tænke over alt muligt omkring det, der skete i børnehaven.